Hvad gør du, når du ser et barn, der har brug for hjælp? Mor. Vi har sat skjulkameraer op for at se, om der er nogen, der vil hjælpe Emma, som er blevet væk fra sin mor. Leder du efter nogen? Jeg er blevet væk fra min mor. Nej, dog. Mor! Kan du ikke finde mig? Det var bare fordi jeg legede, og så var hun bare lige pludselig væk. Jeg er blevet væk fra min mor. Skal vi hjælpe dig? Ja. Er du en, der handler, når et barn har brug for hjælp? Tak. Forældreløse og udsatte børn over hele verden har lige nu brug for din hjælp. Bliv SOS-fader på sosbørnebyerne.dk